Jeg vil gerne vise dig en øvelse her som træner, at kunne dreje i tilbagesvinget. Så det er sådan set en bevægelighedsøvelse, både til at træne, hvor meget kan jeg rotere overkrop i forhold til underkrop, men også hvordan roterer jeg ind i hoften og får den indadrotation, som er så afgørende. Så det vi leder efter her, det er altså at kunne få så godt udnyttet af det her i tilbagesvinget som muligt. Jeg har fat i min TRX her. Jeg har sat den op i midterindstillingen. Jeg har sat den i single hand mode. Ned fra op. Ned fra op. Træk. Og så gør jeg det nu, at jeg stiller mig med siden til her. Det ben, der er indad, det er mit venstre i det her tilfælde. Det tager jeg lige et skridt frem med. Og prøver at få fødderne til at være nogenlunde på linje her. Kommer ind, sådan så jeg kan have hænderne nogenlunde ud fra brystbenet. Og det er min højre hånd nu, jeg har på, når jeg har mit venstre ben inde. Så det er modsatte hånd, der holder fast her. Herfra, der lader jeg kroppen stille og roligt dreje rundt nu. Og her, der sker den her inderrotation ind i hoften. Så det her, det vil være, hvis jeg har en venstre hånd, spiller, om vi tager den anden side lige om lidt. Nu når jeg roterer så meget i underkrop og overkrop, som jeg kan, hvor fødderne stadig bliver stående, så falder jeg bagud. Herfra, der slipper jeg nu med den venstre hånd, det er derfor, det er højre, der sidder nederst. Må lade komme bagom, så langt jeg kan. Skal stadig lade fødderne stå. Så får jeg lige åbnet brystet op, lader den her rotation, trækker mig tilbage igen. Op igen. Så kører jeg lige en total på cirka 5 af dem. Sådan der. Skifter rundt. Så nu skifter jeg hånd. Nu kommer venstre hånd til at ligge nederst. Vender rundt med ryggen til jer. Så kommer mit højre ben til at være forrest. Det er det inderste. Igen ude for brystbenet her. Vender rundt. Så får jeg den indrotation her i højre ben, jeg gerne vil have. Som mit tilbagesving. For en højrehåndsspiller. Lad mig falde bagud. Slipper med højre hånd her. Op til igen her. Sådan der. Så det er et dynamisk stræk, det her, der er bevægelse, det er ikke statisk. Så har jeg lige fået trænet rigtig godt det her med at kunne rotere ind i mit højre ben, få skabt en god stor drejning af overkroppen til mit tilbagesving. God fornøjelse.